Velkommen til Our Podcast. I dag skal vi tale om nyhederne og annonceringerne fra VMworld 2021. Årets VMworld var igen en virtuel begivenhed, men Arrow havde inviteret til et hybridevent på Tivoli Hotel med op til 80 deltagere. Jeg tror, vi var 50 i salen, og vi var 30 online. Og det var så et event, der var fordelt over cirka 3 dage. Og her i studiet på min venstre side har vi Anders Winkler fra Rambøl. Vi har Brian Knudsen, som er selvstændig for Crit Solution. Så har vi Henrik Mønster, vi har Kim Tolstrup, og vi har Helle Myrup, alle tre for VMware. Så har vi Thijs Samsik for Arrow, og jeg selv hedder Mads Storm Andersen, jeg er også for Arrow. Og så har vi også Liselotte med på knapper. Og så for ligesom at starte et sted, så en af de ting, jeg lagde mærke til i år, det var, at der igen, måske mere end normalt, var rigtig, rigtig mange projektnavne. Og jeg tror, vi måske også vil forsøge at dykke lidt ned i, hvad de forskellige projekter egentlig går ud på. Hvad for nogle, der er interessante, og hvad for nogle, der måske har en lidt længere fremtidsudsigt. Og nu ved jeg, Kim, du har generelt ret styr på alle de der nytænkning inden for VMware. Var der noget, du lagde mærke til på årets annonceringer, som du synes, der var rigtig interessant? Jamen, der er jo rigtig mange ting. Jeg skal på forhånd beklage alle de projektnavne, de er enormt svære at huske. Men alle de her projekter er under vores Officer CTO inkubationsprojekter. Man kan nok dele lidt op i teknologiprojekter, som ligger i kerne-visværdelen og i vores smart tekniske produkter. Og så er der også de her projekter, som dækker alt om det her VMware cross cloud services og retter sig meget mod skyen. Der er jo lidt flere af dem. Jeg tror, for mange var Arctic ret spændende, fordi at det er lægger op til en ny måde at konsumere VMware på, og hvor man kan kigge på en anden måde og køre og drive VMware på. Og så er der nogle af de meget tekniske og en genganger fra sidste år, Monterey, som også prøver ligesom at vende op og ned på den måde, man egentlig tænker, måden, man vi egentlig afvikler compute på i datacenteret. Og så imellem der er en masse andre spændende, men jeg tror, vi runder med lidt løbet af podcasten her også. Når man så ser på alle de projekter og alle de projektnavn, der er, så, som du selv siger, så virker det som om, der er lidt en klar strategi for VM at sidde af. Og det kan godt være, at der er en masse navne, men det virker lidt som om, man forsøger ligesom at for første samle lidt op, men man forsøger måske også at konsolidere sig hen imod en mere åben cloud-tankegang. Giver det nogen mening, jeg siger det? Altså jeg har hørt en af vores kunder sige, at vi prøver at være Schweiz af offentlige skyer, og det kan man jo sådan set godt se lidt. Man kan nok tydeligt se, at vejen frem, og det ved at gøre rigtig meget i, det er jo, at du skal have lov til at køre dit workload, hvorhen du har lyst til. Der er nogle klare fordele i at køre det på en VMware-baseret cloud, og det har vi så gjort muligt i samarbejde med en masse forskellige cloud-partnere. Men hvis man også kører noget native cloud andet sted, jamen, så er det jo også noget, vi kan håndtere, og vi kan hjælpe med ind på, alt for observability, men også til automation og compliance og sikkerhed. Og det var jo det helt store tema i år. Det var mange omkring de her cloud services og cross cloud. Når det er sådan et fælles event, så får man jo lidt en amerikansk udgave, hvor et traditionelt set før tiden, vores Barcelona-event har været mere nørdet og lidt mere teknisk, hvor man kunne få lov til lidt mere dobbeltklik ned i nogle af de virkelig nørdede visværting og andre teknologier, vi har på vej. Men det har jo ligesom været hovedtemaet for det. Og cloud er jo sådan et sted at køre ting, men der er også en måde at konsumere tingene på, så derfor har der også været en del snak omkring altså at konsumere ved at være på en anden måde, man plejer at gøre. Nu som du selv sagde, så er det måske en lidt amerikaniseret måde at se cloud og cloud consumption på. Hvordan ser du det ved gribe ind eller ved en indpas i Europa? Fordi vi er trods alt en lidt anderledes cloud consumer, end de måske er i det traditionelle USA. Jamen, det er du helt ret i. Men det tror jeg vel at Henrik tager fat i, da han sidder med den del af BMA. Altså, som Kim han nævnte, så de sidste 2-3 år har jeg haft fokus på, hvad vi laver inde under, kan man sige, det brand, vi kalder VMware Cloud, et eller andet. Og det, jeg synes, man begynder at se her til den netop overstående VMworld, det var, at man begynder at
i stedet, altså for eksempel VMware Cloud AWS har jo været et rent infrastrukturplay, men når først man har den platform etableret, så begynder vi at bringe flere og flere, man kan sige software as a service services til den platform. Så det jeg synes, det begynder at materialisere sig og sige, at man begynder meget at kigge på, vi har brug for noget automation. Vi vil faktisk bare gerne tilkøbe det som service. Vi har brug for noget disaster recovery. Vi vil gerne benytte en cloud-baseret platform til at levere noget disaster recovery. Det vil vi gerne have tilkøbt som service osv. Og det hænger i virkeligheden meget godt sammen med, når vi taler med kunder, alt efter lige, hvad for en type rolle personen eller personerne har, vi taler med ude hos en kunde, der er typisk to aspekter omkring cloud computing, der interesserer dem. Det ene kan være det økonomiske aspekt, hvor man tit betaler for det, man bruger, og ikke har en kæmpe stor udskrivning up front til at købe hardware, storage arrays osv., men betaler i takt med, at man forbruger. En anden bevæggrund kan være, at man vil gerne reducere den mængde tid og ressourcer, man bruger internt, på at vedligeholde infrastruktur, som i bund og grund ikke rigtig bringer noget til bundlinjen, men man får frigjort medarbejderes tid til at måske at gå og passe på de applikationer, man nu bruger i ens virksomhed, hvad enten det er offentligt tilgængelige applikationer eller interne applikationer. Og den her, det her med, at vi begynder at få flere og flere add-on services som til den her infrastructure as a service platform, det synes jeg, at vi begynder at se en del af. For eksempel, et eksempel kunne være, at det bliver annonceret, at en del af Tanzu-porteføljen nu følger med uden ekstra omkostninger til VMware Cloud AWS. Bare et eksempel. Noget andet også, man kan se på det, det var det her med, når vi snakker det her cross-cloud, det er også omkring at kunne administrere ting i skala på en nem og uniform måde. Netop det her med, at pludselig slår vi noget Tanzu til i VMware Cloud on AWS. Det kommer jo af, at et af de her projekter, der bliver snakket om, jeg tror, det hedder Cascade, hvor at man kan bruge Kubernetes-måden at se infrastruktur på til at administrere vis-vis infrastruktur, også i VMware Cloud on AWS. Og det er jo noget, vi har med vores Kubernetes og Tanzu-porteføljen. Og Tanzu dækker altså noget mere end Kubernetes, men det her med, at man som med Kubernetes mindset kan administrere store dele ved med infrastrukturen på en måde via vores virtuelle maskinoperator, så det både er traditionelle virtuelle maskinbaserede applikationer og infrastruktur, man vedligeholder og definerer, og også Kubernetes baseret på samme platform. Og så også lidt snor over til det her med Edge. Vi snakker om forskellige SaaS-løsninger, og vi har hele det her VeloCloud, SD-WAN. Jamen, de her Edge-devices, som vi faktisk har under VeloCloud-brandet, annoncerer vi det her med, at man som kunde kan deployere snart Kubernetes-applikationer ude i sin Edge-devices. Det vil sige, er man en retail-forretning, så vil man kunne have noget lokal videoovervågning eller noget point-of-sale-system derude, altså som man centralt fra i scale administrerer på en uniform måde, administrerer med sine edge devices og andre dele. Ja, undskyld, jeg lige rækker hånden op her, Kim. Det er fordi, det er tydeligt at mærke, at du er helt inde i det her stof. Og så allerede med nogle af de første ord, du siger, nu siger Project Cascade, eller du får tabt mig på en eller anden måde. Det skal jo siges, jeg læser jo kun om det her, og du arbejder med det dagligt. Kan du lige fortælle lidt mere om, hvad er værdien her, i det du lige har sagt, i projektet, i forhold til Kubernetes, i forhold til Edge? Hvad betyder det? Ja, det er jo sådan, Kubernetes har jo ikke overtaget verden endnu, men der er mange, der arbejder den måde. Og så har man to måder at drive tingene på. Og det som ved, at vi har udviklet det, der hedder en virtuel maskinoperator til Kubernetes. Og det bliver så meget Kubernetes-specifikt, så undskyld. Men en operator er sådan et det er plug-in til Kubernetes til at have noget livscyklus og noget applikationsforstand bygget ind i Kubernetes. Og jeg oversimplicerer lidt, og så er der nogle af de der Kubernetes-nørder, de må lige lade være med at jagte mig bagefter. Men har man et database eller noget andet, man sætter i drift på Kubernetes, så kan man have en operator til det. Det vil sige, at skal man lukke ned, opgradere, standse, stoppe, scale ud, scale op og ned, så kan man bede Kubernetes om at gøre det, og Kubernetes ved, hvordan det har fået kørekort til det her databasesystem. Det har fået kørekort til at drive virtuelle maskiner, har vi lavet en operator til. Det vil sige, at man kan i sit Kubernetes-manifest
sin infrastruktur, så kode kan man beskrive, hvordan man gerne vil have tingene ser ud. Og det er både for virtuelle maskiner, man vil have lavet, og fulde Kubernetes-applikationer, man vil have sat op. Altså al infrastrukturen til det. Så er det for at simplificere den her del. Så det, du siger, det er, at der bliver taget måske nogle valg for en, kan man sige, i forhold til opsætning, så der gør, at du hurtigere kører klar. Man kan også sige, at man ligesom lægger to verdener sammen og gør det på samme måde. Ligesom vCenter har lært at forstå Kubernetes, det forstår konstruktioner omkring et namespace, og forstår container, så kan man også vælge at sige, jamen, på et eller andet tidspunkt i organisationen vil det måske skifte over til, at man har flere deployeringer på Kubernetes, så derfor vil det også give mening, at man beskriver det, der er tilbage af virtuel maskinbaseret infrastruktur, eller en hybrid, hvor man har noget i Kubernetes, noget i virtuelle maskiner. Man kunne forestille sig, at man har nogle databaser, eller noget liggende der, eller noget andet. Og så beskriver man det på samme måde, i stedet for, at man skal til at ringe til. Eller altså, når du siger, jeg tænker, det er sådan en amerikansk, altså sådan en ensartet, en centraliseret, ensartet, simpel løsning ind i de forskellige dele. Ja, præcis. Ja. Og så prøv at forestille dig også at gøre det ikke kun for stort datacenter, men man gør det også ud for sin edges og kunne pushe Kubernetes-baserede applikationer ud i sin edge. Og ja, du vil ikke queue en kæmpe maskinlærings-app, det er jo små devices, men selv i edges vil du kunne administrere centrale på en ensartet måde, ser jeg ikke uniform. og man vil også kunne pushe små Kubernetes-applikationer ud i de edges på samme måde via vores central dashboard. Det er ret interessant for mange, fordi man i virkeligheden har en enormt tung administration af en masse forskellige fjerne lokationer, altså sådan noget robo og lignende. Ikke? Jeg kan så lige nævne, at hvis I ikke allerede ved det, så er der jo kommet en Tanzu Community Edition, som er jo netop er beregnet til, hvis man har lyst til at se, hvad er Tanzu, hvordan virker det. Der er så også kommet, kan man sige, en lidt overbygning på det, selve Mission Control. Der er kommet som en Mission Control Starter Pack, som man har mulighed for ligesom at se et fuldt integrerbart Tanzu-miljø, hvordan det måske kunne se ud, selvfølgelig på sin egen workstation. Men så kan man ligesom komme i gang, og jeg ved så godt, det skalerer slet ikke, og det er ikke beregnet til produktion, men så har man i hvert fald en indgang til, hvordan Tanzu rent faktisk virker. Vi kunne måske lige slutte af med måske at nævne en lille smule omkring Tanzu Service Mesh, især det, der hedder Global Namespace, som, ligesom, som jeg ligesom forstår, det binder det hele sammen. Det er en meget god måde at beskrive det på. Det er, altså, når man når til den del af sin Cloud Native-rejse, hvor man også er i gang med at bruge Service Mesh, som er jo en overbygning oven på et software-defineret netværk, så er man op der, hvor man har tredje dan i udviklernørd, ikke? Og så når man også på et tidspunkt, hvis man er meget stor virksomhed, til nogle scale ting og nogle ting, hvor selv det at have noget kørende i mere end en public cloud giver rigtig mange problemer, og man har brug for noget trafikkontrol og noget netværk, der forstår applikationen og ikke tænker på det og routing og sådan noget, og der er Service Mesh rigtig stærk, så der har vi haft en masse annonceringer der på det, og som det omkring det her med Global Namespace, sådan, så man kan arbejde med noget mere på tværs af flere offentlige skyer, og det er rigtig spændende, når man er det game, og når man er nået til tredje dan i nørd, ikke? Så hvis det har interesse, man sidder i en organisation, hvor man bliver udfordret med, at nogen, der vil gerne have, man kunne tilbyde noget Service Mesh eller noget software-defineret netværk, så er det i hvert fald på tide lige at gå ind og kigge på noget NSX og noget Tanzu Service Mesh. Men man ved, man har brug for det. Det er ikke noget, man hører om her, og så tænker, så er det interessant, ja, præcis. Og det var jo så, kan man sige, Tanzu, som Kim siger, tredje dan, lidt mere avanceret side af. Men for sådan nogle, Anders, hos jer, Rambøl, hvordan opfatter I alt det, der bliver sagt? Altså, noget af det, jeg bed mærke i, kan man sige, det var egentlig meget det, Raghu, han startede med at fortælle om projekt Arctic. Altså, vi har hos Rambøl hidtil ligesom fået den opfattelse, at når vi rykker ud i clouden, så rykker man der, måske derude med VMware's infrastrukturprodukter til at komme hurtigt derude, men så vil man for en del af workloadet gå over på native, og den nye man kan sige signaler fra VMware er jo sådan set, at man faktisk bliver på VMware's produkter. Ja, som Raghu han sagde, go faster, spend less, be free. Så det vil sige, altså
nemmere mulighed for at komme ud i public cloud, og for så vidt også tilbage til private cloud, hvis man på mere eller mindre af det fortryder. Og at kosten ved at ligge på en VMware-platform hos en public cloud provider simpelthen nu er nede, hvor man kan konkurrere med native, måske endda billigere. Det siger VMware i hvert fald, så det er jo interessant statement. Og så det her med be free, altså hvis man er kommet over hos en public cloud leverandør, hvor tingene ikke er, som man havde forventet, eller latency, eller ja, der kan være alle mulige grunde til at flytte fra en public cloud provider til en anden. Så når man kender VMware's produkter, så ved man jo, at det gør tingene noget mere flydende og flytte ting rundt, i stedet for at skulle til at konvertere og fremdeles. Og noget af det, jeg også ligesom synes er spændende, det er Project Ensemble, som vel egentlig, kan man sige, er vRealize-produkterne ude i clouden. Og hvor VMware selv siger, at visionen er, at man egentlig smider sit workload ud i clouden, og dagen efter kan man så begynde at automatisere på det, og lave application discovery, overvågning, fejlsøgning, og kost, kig på kosten af det, man har kørende derude, og ikke mindst, hvis man har en, altså vi har en multi-vendor cloud-strategi, så bliver det jo interessant at kigge på de enkelte workloads, og så se, hvad er kosten hos den her public cloud provider i forhold til hinanden, om det kan give mening at flytte tingene. Ja, så det var egentlig meget der, hvor jeg synes, det blev rigtig spændende. Jo, jamen det er også, det du siger, Anders, det er også fuldstændig korrekt. Altså, dem er, som har måske lidt mere, der har lidt teknisk syn på nogle af de ting. Jeg ved jo godt, at med hensyn til portabilitet mellem den ene og den anden og den tredje public cloud-udbyder og ens private cloud eller ganske simpelt vSphere-miljø, det er også lidt et spørgsmål om abstraktionsniveau. Jo. Det er jo meget nemt at flytte en vSphere-baseret VM rundt mellem den ene og den anden og den tredje public cloud-udbyder VMware-platform. Hvis vi går cloud-native, bevæger os højere op og konsumerer platform-services osv., så er der nok ikke helt så meget portabilitet. Men for VMware-delen af det, som er det, man formoder, at Raghu han også taler om, hver hans rolle. så ja, selvfølgelig. Og på virtuel maskine-niveau, og for Tansu-delen, det kan du spørge ind med, Kim, er jo også en komponent, vi tilbyder flere steder. Og det, du taler om, Anders, med at køre VMware Cloud, under AWS eller Azure VMware Solution eller Google Cloud VMware Engine osv., at det kan blive billigere end at køre Cloud Native, det er jo også en, kan man sige, øvelse i sizing osv., for du ved, typisk på de VMware-baserede cloud-platforme, der afregner vi i fysiske hosts, og hvor god er du til at pakke din workload sammen på de hosts kontra at købe Cloud Native instanser, hvor du betaler per instans. Og det er sådan en, kan man sige, branding øvelse i økonomi, som jeg ikke faktisk gider at dykke ned i, fordi det vil være en kunde for kunde situation. Men generelt set, god konsolideringsgrad, så kan du drive den enkelte VM-instans ned til en lavere pris end Cloud Native. Du nævnte Project Ensemble. Det er faktisk lidt en forlængelse af, hvad jeg nævnte tidligere, at vi begynder at se flere og flere add-on services til for eksempel VMware Cloud og AWS. Det kan jo ske på vores samarbejde, det vi har hos de andre hyperscalers, kan det samme jo være relevant. Hvor vi, altså nu ved du, vores forskellige vRealize-produkter, det er ved at være nogle rimelig omstændige produkter, de kan levere en væld af information, og der er også en lille smule overlap mellem nogle af dem, Operations Manager, vRealize Network Insight osv., alle sammen nogle rimelig omstændige produkter, og få dem ind under en platform, hvor vi får, kan man sige, vi trækker de bedste informationer, eller de nødvendige informationer fra de platforme, hvor det er tilgængeligt, og giver der sådan en samlet, kan man sige, vRealize umbrella, ud over de individuelle cloud-baserede services. Det er jo interessant. Altså alt, hvad du kan få for at bruge mindre tid på at vedligeholde dit miljø, eller dit applikationslandskab.
Og Brian, står du som med dit eget firma, har nogle kunder, du arbejder over for. Hvordan ser du alt det her? Hvordan kan det hjælpe dig? Jamen altså, når man kommer til VMworld, så ser jeg jo altid på, hvad er det sådan rent praktisk, at kunderne kan få ud af det her nu. Fordi altså, det er tydeligt på alle de her projektnavn, at VMware har mange ligesom ting, der kommer i fremtiden. Hvad bliver til standarder på markedet? Hvad er det, vi kommer til at se også her i landet blive brugt? Og nogle af tingene er jo interessant for en lille del af danske virksomheder, men nogle af tingene er også interessant for en en bred gruppe af virksomheder. Og nu med det, som Henrik trækker frem med de her services, som stille og roligt kommer, for eksempel har vi det her Disaster Recovery på AWS. Det er jo ting, som kunderne umiddelbart nu kan begynde at konsumere. Det er meget let integreret og let fordøjeligt. Også det her projekt Arctic, der handler om at få clouden mere integreret med vSphere, ser interessant ud. Men noget andet, som på sigt, jeg synes, ser rigtig interessant ud, det er det projekt, der hedder Capitola, der i princippet handler om memory tiering. Altså ligesom vi har gjort på storage i den foreliggende periode, har vi taget forskellige typer af storage og konsolideret det til en tier, sådan at vi kan få performance der, hvor vi skal have det, og plads der, hvor vi skal have det, men til billigere penge. Det er jo i princippet det, man prøver at gøre på memory, at tage billigere memory-typer og så putte det sammen i en stor gruppe, sådan at du har tilgængeligheden af memory, og du har performancen, men du spilder ikke performancen der, hvor den ikke er nødvendig. Og så igen for at gøre det billigere for kunderne at drive det her, og det er jo interessant for alle kunder. Hvornår vi får det set sådan rigtig implementeret, og hvornår... hvor udbredt det bliver, det må tiden vise, men jeg synes, det er noget, som der er et meget spændende potentiale i for alle kunder. Men noget andet, jeg kigger også på meget til VMworld, det var jo, hvad sker der med desired state? Altså, hvordan gør vi det nemmere at drive platformen for kunderne? Hvis man har store miljøer, så er der meget at lave i forbindelse med opdatering, sikkerhedspatchning og så videre. Hvordan kan det gøres bedre? Det er noget, vi har set komme mere og mere. Også med 7 er der sket en del ting. Der er stadig meget, vi glæder os til. Der er mange ting, man kunne ønske sig endnu. Men det er noget af det, jeg har lagt mærke til. Det er jo ikke noget, som har fået så meget opmærksomhed, men det er altså noget, som bag gardinerne bliver arbejdet meget på. Det samme med V-sagen. Der sker mange ting på V-sagen, som heller ikke får så meget fokus, men det er jo et produkt, som igen alle kunder har mulighed for at tage fat i, og mener, alle bør overveje, når de laver udskiftninger, så bør de kigge på V-sagen ud fra sådan et både performancemæssigt synspunkt, men også ud fra et økonomisk synspunkt, og så også den evne, det har til at skalere. Der er mange kunder, som har en eksplosion af data, altså datamængder, der vokser med mere end 60% årligt. Og det er meget svært at følge med på traditionel storage. Der giver VSAN virkelig nogle muligheder. Så når du er ude hos dine kunder, så vil det være direkte implementerbart for dem? Altså også når du taler om patch-delen, det er ret relevant for de fleste virksomheder. Og skalering, selvfølgelig. Ja, det er jo noget, der giver værdi nu. Og de andre ting, det er jo rigtig fint at se, hvordan at Tanzu får meget opmærksomhed. Og det er nogle ting, som er vigtige for markedet. Og det er også nogle ting, der giver tiltro til, at VMware stadigvæk er dem, der løber foran. Og det er også dem, man skal satse på i fremtiden. Men for mange kunder lige nu giver det måske ikke så meget værdi. Der er nogle enkelte kunder, som har meget udvikling, og der giver det værdi måske. Men jeg prøver at fokusere mere på de ting, som giver alle kunder værdi nu. Ja, og det segment, du arbejder med, er det sådan mellemstore virksomheder? Er det meget bredt, når du netop taler bredden af kunder? Hvor kigger du ind i?
Jamen, jeg kigger egentlig, jeg har jo både nogle store kunder, men også, også sådan mellemstore virksomheder. Og man kan sige, det som i virkeligheden, hvis du tager noget og kigger på det, og så siger, kan en lille kunde bruge det, så ved man, så er det meget nemt at implementere hos alle kunder. Ja. Og man kan sige, at sådan noget som Tansu, det er jo ikke noget, der lige er nemt at konsumere. Mm. Det er noget, der kræver en lidt større organisation og få gavn af det. Eller det virker i hvert fald som om, det er den rejse, der bliver talt om i forhold til at simplificere den del, hvis man har behov for det, kan man sige. Så, men det er spændende at høre om, fordi du kommer jo så som enkeltmandsvirksomhed rundt til mange forskellige slags kunder, ikke? Så du kigger lige ind i det her, og det er det, du ligesom kunne tage med hjem til dem og fortælle dem om fra VMworld. Ja, det er rigtigt, og man kan sige, alt som ligesom gør tingene nemmere, det er til rigtig stor gavn også for store virksomheder. Mm. Ja. Nu har vi sådan set sluttet lidt af det store, men der er også en underliggende ting, som har været med til VMworld rigtig mange gange, og den er også med alle steder, vi er i dag. Det er jo selve sikkerhed, det er den der klassiske Zero Trust. Nu har vi jo Helle med. Jeg ved ikke, Helle, om du har måske nogle kommentarer omkring sikkerhed generelt? Jamen, det har jeg. Specifikt? Altså, Zero Trust, det er jo en ting, som vi opererer med på alle platforme, og det, er jo, det gør vi i det hele taget med sikkerhed. Det er hele princippet i den måde, vi bygger sikkerhed ind i produkterne på. Det er ikke, at VMware har været ude at købe Carbon Black og andre virksomheder, Octarine, for at blive en ny spiller på sikkerhedsmarkedet, fordi dem er der sådan set ret mange af allerede. Det er simpelthen for at gøre det nemmere for folk at håndtere sikkerhed, så vi opererer med at bygge sikkerheden ind i alle lagene, herunder Zero Trust, som jo så kommer ind i forskellige lag, blandt andet igennem Workspace ONE, men også igennem vores SASE-løsninger og andre løsninger. Nogle af de ting, jeg tænkte på i hele den her længere sammenhæng, det er også i forhold til alle vores cloud workloads og vores workloads i det hele taget. Der har vi jo lanceret vores Carbon Black Cloud til vSphere workloads specifikt, for eksempel, hvor man, og der er lige kommet en version 1.1.2, hvor man downloader en appliance, og så har man mulighed for at lave vulnerability scanninger osv. direkte inden fra vSphere konsollen, så det er bygget ind. Og det samme blev der snakket om til VMworld også i forhold til VMware Cloud on AWS, at det også er lanceret nu workload protection til vores cloud workloads deroppe, som gør det netop nemt, også for små kunder, at få implementeret en grad af sikkerhed. Vi har også den løsning til Tansu, så det runder egentlig hele vejen rundt, og det stemmer enormt godt i med, at sikkerheden ligesom skal være det underliggende, ikke måske det bærende element, men det sikrende element i hele løsningen, hele vejen rundt. Så når vi snakker workload protection, så er det også til container, det er også til VDI, det er også til workloads i clouden, det er også til vSphere workloads, og det er i princippet det samme, vi gør på alle de her platforme, vi gør det bare på lidt forskellig vis, fordi container er en anden størrelse end VDI desktops osv. Men vi gør det på en indbygget måde, for eksempel i forhold til VDI, der har vi en outstanding performance inde i VDI, fordi det er der, det er vigtigt, når man kommer som sikkerhedsspiller og sætter ind, det er, at man går ind og kigger på, hvad kan vi gøre, som er anderledes end det, alle de andre gør, og hvor har vi en fordel, når vi er VMware, det er, at vi kan gå ind og tune på performance. Så når man laver Next Generation Antivirus osv. inde i sine VDI'er, så kan vi gøre det med et meget, meget, meget lille performance overhead, og på en nem måde at administrere. Og det samme gør sig gældende med Cloud Workloads, det er, at det lige nu er det bygget ind, og det kommer ind som en appliance. Det kunne være rigtig cool at tænke på, at det måske kom som en service i fremtiden. Det er ikke noget, jeg kan stå her og love. Det er bare noget, mig og Henrik har snakket om, at det var cool, hvis det bare blev en service, man klikkede til. Og tak for ideen, Henrik. Og selvfølgelig på vSphere, hvor det ligger som en appliance bygget ind, og man direkte derindefra, som vSphere-administrator, kan gå ind og se, hvad er det for nogle sårbarheder, jeg har i mit system, og hvor er det, jeg skal sætte ind, fordi de her sårbarheder, det kan masser af folk gøre, gå ind og finde ud af, hvad for nogle sårbarheder der er, men de bliver rangeret efter, hvor risikable de er at have i sit miljø. Så man hele tiden kan gå ind og se, når vi tager de værste først, fordi det er der, vi får mest bang for the buck. Og det er egentlig hele ideen i Carbon Black Cloud. Der er mange andre ledere i det, men det var sådan noget af det, der var nyt på VMworld på den front. Helle?
Måske jeg bare lige kan supplere det, du sagde der, at jeg arbejder med en kunde i Norden nu, og de har i over et år kørt VMware Cloud Net AWS, og det er de veldig glade for. De to ting, de interesserer sig mest for lige nu, det er at komme i gang op, også med at bruge VMware Cloud Disaster Recovery, og det er at få klikket den ekstra add-on service til, som er NSX Advanced Firewall, blandt andet distribueret IDS, IPS og et par andre features også. Så det er altså sikkerhedsfokus, der er meget op hos dem lige nu. Og netop det, du taler om der med, at nu kan Carbon Black køre og sammen med VMware Cloud Net AWS i forbindelse med Cloud Disaster Recovery-løsningen, er det jo også noget, der giver nogle enormt stærke muligheder i tilfælde af, at man er blevet udsat for et ransomware-angreb, at man kan recover sine virtuelle maskiner netværksisoleret, tak til NSXT, og så lade Carbon Black lave sit arbejde, før man beslutter sig for, hvad for noget er et valid restore point i forhold til det her ransomware-angreb. Så det er i hvert fald noget, som interesserer den kunde ret meget. Ja, men jeg synes faktisk, en af de allermest spændende sessioner på VMworld, det var den, der handlede om, hvordan man forebygger ransomware. Fordi det er jo ikke bare at implementere et eller andet produkt. Det er en hel række af handlinger, man skal forholde sig til. Mange af dem læner sig rigtig meget op af SIS-18, men det er blandt andet det der med disaster recovery, fordi man kommer ingen vejen, hvis man ikke kan recover. Og det kender vi måske mere end en virksomhed, der har været ramt af. Men det er jo også, det er jo en flertrinsraket. Altså, det er fint nok, at du har en disaster recovery-løsning, der kan hjælpe dig tilbage på sporet, efter du har haft et problem, men hvad kan hjælpe dig med at du undgår den situation, der kunne måske være noget i NSX-laget omkring den advanced firewall. Hvad kan hjælpe dig med at bekræfte og måske fjerne det du egentlig ikke ønsker ind på dine virtuelle maskiner, og hvad kan bringe dig tilbage på sporet? Det er jo en flertrinsraket. Ja, og noget af det, jeg også blev mærke i på en af sessionerne, jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det var for en, det er, at der også bliver snakket om nu at integrere NSXT med Carbon Black, sådan så vi får, eller ATP faktisk, med Carbon Black Cloud, sådan så vi får igen en mere integreret og hel løsning. Og nu når I taler om sessionerne, så tænker jeg, at de er vel tilgængelige stadigvæk, så man kan gå ind og se dem. Det er jo gode anbefalinger, fordi at man står, jeg tror det er over 800 sessioner, I har på VMworld.com, men hvis man kan anbefale nogen, så... Ja, men de ligger online ved VMworld2021.com, tror jeg nok. Og så ligger alle sessionerne derinde, man kan gå ind og se. Det kan godt være, at man skal oprette sig som bruger, for at få lov at se dem, men de er som udgangspunkt gratis tilgængelige fra nu af. Ja, der var jo også et projekt, der hed Project Monterey, hvor man kan begynde at offloade ting til hardware. Hvad skal vi udlede det? Hvad kommer der der? Jamen, det er jo nogle af de her, skal vi kalde det Formel 1-teknologier, som der ligesom på et eller andet tidspunkt skal bløde ned til at ramme og blive ABS-bremser i vores allesammens hverdags familiebiler. Og Monterey er den her gentænkning af arkitekturen omkring, hvordan man kører high-performance compute. Det kræver, eller Monterey går ud på, at man har de her dataprocesseringsenheder, altså SmartNICs, bliver det kaldt marketingsmæssigt. Og der er nogle flere forskellige leverandører, der kan levere det her. Og de har alle sammen vældig meget compute. Det er nogle åndssvagt hurtige, programmerbare netkort, som har deres egen memory på. De har deres egen processorer, og kan snilt under svede, kan de køre 200 gigabit fuld IPsec-krypteret trafik. Men de kan også programmeres til at gøre forskellige ting. Og det har været brug i ret store cloud-udbydere i lang stykke tid, fordi det er en fed måde at overflåde en masse netværksting på. Sådan historisk set har der små ting også blevet overflåttet i de netkort, vi har i dag. Der er ikke processoren, der trækker det. Men Monterey går ligesom ud på, at hvad hvis nu, at det her smart netkort, det tog sig af netværksvirtualiseringen, og det tog sig af storage-delen, altså NSX og VSAN. Og havde nogle management capabilities. Det vil sige, det vi egentlig efterlader op på x86 CPU'en i serveren, det er egentlig kun compute virtualisering eller containerafvikling. Det gør nogle forskellige ting. Det er rigtig fedt i high performance computing og i telco-verden, fordi der er hver eneste CPU-cykel, den skal helst bruges mod applikationen. Og der er også en sikkerhedsvinkel på det her med, at der egentlig er en PC-bus
adskillelse af det her management-delen af det, fordi det her kort, det sidder på en PC på CNI. Og de her SmartNICs er vældig cool. Så det Monterey egentlig gør, det er, at vi kører i SXE ned på det her armbaseret SmartNIC. Intel har også et, jeg kan ikke lige huske, om det kører arm. Det gør den måske ikke. Men vi kører simpelthen SXE ned på det her indlejret smarte netværkskort, som er jo en lille miniserver i sig selv. Og det tager sig ind af netværksvirtualisering og storage-delen. Og det kan præsentere en masse virtuelle enheds-devices også op, og vi kan lave noget ret interessant med storage der. Men hvor så egentlig kun X86-processoren kører ind i de virtuelle maskiner. Men det gør så, at vi kan gøre nogle ting, som er meget ikke traditionelt VMware. Det er også, at vi kan faktisk lave bare metal Linux og Windows administrationer det her. Det vil sige, at din server bliver administreret som computernoder baseret på Windows og Linux, bliver administreret af den her indlejrede vSphere, der kører ned i kortet. Og det kan så præsentere egentlig oprindeligt VSAN-baseret, de skal man ikke simpelthen præsentere virtuelle PC-enheder op til de her ting, og vi kan lave masser af administration og lifecycle af både vSphere, men vi kan også lave lifecycle af selv de her bare metal-instanser. Og ja, det er ikke for de fleste, men det er, der er et kæmpe stort marked for det her, der er en mulighed i det, og der er også et stort sikkerhedsaspekt i det. Og ja, på et eller andet tidspunkt, ligesom ABS-bremserne, det startede i Formel 1, ikke? Nu har vi det alle sammen i vores biler, og vi kan jo ikke køre ind uden, så på et eller andet tidspunkt bliver det modnet, og bliver det, skal vi kalde det, værmandseje i det, når nu det er, at alle server kommer med det en dag. Og så lige en lille bonusinfo, lige inden vi slutter af. Jeg ved ikke, om I er opmærksom på det, men VMware bliver per 1. november separeret fra Dell. Og det er vi nogen, der er ret interesseret i at se, hvordan det spiller af, om der kommer nogle ændringer, eller om alt bare business as usual. Så det er noget, I kan glæde jer til at følge med i de næste, eller de kommende år. Og så vil vi gerne starte med at slutte med at sige tak, fordi I lyttede med. Og tak, fordi I var med os her i studiet og på den lille hurtige intro til VMworld 2021. Og så håber vi selvfølgelig, at vi ses i 2022 fysisk i Barcelona fra den 7. til den 10. november. Det glæder vi os alle meget til. Tak for i dag.